Jeg har læst værket Dan Turèll, et forfatterskab i udvalg. Værket er udgivet af forlaget Borgen i 1994, altså et år efter Dan Turèlls egen død i 1993. Bogen er redigeret af Asger Snack. Det betyder, at han har samlet digte ind for Dan Turèlls andre værker, og så samlet dem sammen i en bog, og så delt dem ind i afsnit i forhold til, hvilken slags genre sådan de under. For eksempel storbydigte, som er kapitel 8, eller syre- og dåsedigte, som er kapitel 4. Et af mine yndlingsdigte i det her værk, det er et digt omhandlende en person, der hedder William S. Burroughs. Det er et meget abstrakt digt. Det er i hvert fald ikke realistisk. Det har en masse modernistiske genretræk. Altså at ham her, at det bliver ikke forklaret igennem ham, det bliver taget som et slags tredjepersons perspektiv ned på ham her William S. Burroughs, som ligesom er i gang med at, han arkiverer hele sin tilværelse ind i det her grå rum, som bliver beskrevet som. Og det betyder altså, at hvis han har fundet et avisklip, klipper han det sammen og sætter det sammen med måske et andet avisklip, fordi så er der ligesom paralleller mellem alting, og der ligesom skal være system i alting, og alting skal passe sammen rigtigt. Så derfor så bruger han hele sin tilværelse på at finde fejl i det her system, han selv har lavet, og prøver at fikse det op med at klippe nye, altså klippe rundt i de her artikler, han har fundet, klippe sammen med nogle andre artikler, og så gøre det igen og igen og igen. Og sådan en aldrig færdiggjort proces. Og han lever ligesom igennem det her arbejde, han laver. Og et af mine andre yndlingsdigte, det er digtet om kakaoplanten, som ligesom viser, hvordan vi perviserer kakaoplanten. Hvordan vi ligesom, kakaoplanten, det bliver, hvor den bliver besjælet med, at kakaoplanten har aldrig ønsket ligesom at blive manipuleret og blive ødelagt for at blive lavet om til chokolade. Det er ligesom mennesket, der bare begynder at gå ind og overtage den natur. Og det er jo samfundskritisk, at man går ind og besjæler en kakaoplante og siger, at fra dens perspektiv, at man går ind og ødelægger dens habitat og dens afkom, den bønnerne, og ligesom gør dem til chokolade. Og til sidst så ender det ligesom med, at kakaoplanten ligesom accepterer den her nye sådan tilværelse, og fordi den ved, at den ikke kan kæmpe imod mere. Den prøver ligesom at bare sådan, den kan jo ikke fysisk gøre noget mod, men den prøver moralsk at blive ved med at ligesom holde håbet op, indtil det ligesom til sidst, hvor at den godt kan mærke, at nu er det for sent. Og begge de her digte, det til fælles har det jo, at de modernistiske, de stiller nogle spørgsmål til samfundet. Og ingen af dem, de springer også med den almindelige måde at skrive digte på, ved at formen ligner næsten skønlitterært i begge de her to digte. Der er også nogle formdigte, hvor det er skrevet med 4 stavelser per linje, og så sat op i 4 små firkanter. Men især de her to, de springer jo ligesom med både det realistiske, der er jo ingen af dem, der er realistisk på nogen punkt, og de stiller også lidt spørgsmål til samfundet, man lever i. Dels kakaoplanten, der ligesom er et kommentar på, hvordan vi ødelægger naturen, og digtet om ham her William, det er lidt min kommentar på, hvordan vi har brug for at sætte alting op i system, at vi ikke bare kan acceptere, at noget er som det er, og det ligesom kan fordave os alle sammen, til at vi næsten bliver helt gale, fordi der er så meget information, og det forventes, at vi skal vide alting, og derfor så at vi ligesom bare bliver helt skøre og går ind i os selv, ind i vores gode rum, som er vores mørke rum. Jeg synes, at selve det her med, at det er modernistisk og strømmer direkte ud af det modernistiske, det giver ligesom den her følelse af, at der er ligesom noget mere bagved det, at hvis det er realistisk, så accepterer man jo en tekst, som den er. Så ser man på den, og så forstår man den. Selvfølgelig er der jo noget bagliggende, noget der ligger bagved, men det er ikke på samme måde som i modernismen, hvor der som regel
altså meget mere abstrakt, og man skal tænke lidt mere over selve indholdet, og man kan ikke bare lige læse den en gang, og så forstå hele indholdet. Man skal måske læse den 2 eller 3 gange.